Godmorgen. Klokken er 20 over 5 eller cirkus sådan noget. Og jeg er taget ud på Amager Strandpark. Jeg er taget ud, fordi jeg skal mødes med nogle gamle garvede svømmere. Fyre den af, ud og svømme et par kilometer. Men jeg havde egentlig lyst til lige at dele udsigten med dig. Forhåbentlig for lige, at du får en god start på dagen. Godmorgen. Er det ikke bare vildt? Prøv lige at se det her. Prøv lige at se. Nej. Hvor lækkert. Der skal jeg ud om lidt. Nå, men rigtig god dag. Jeg håber, du fyrer den af. Alt det bedste. Hej hej.